Kai. De skulle sidde fast i stien. Prøv lige, jeg skal lige have kameraet lige liggende. Fail. Prøv at gætte, hvem der ligger hernede. Det gør min storebror. Ja. Og så prøv at se hans sko. Sidder fast i stien. Sådan. Skal jeg prøve at få dine sko af her? Okay. Sådan der. Du har jord i hovedet. Jeg skal lige have stien væk her. Sådan.